alle sammen, så er jeg i den heldige situation, at jeg har fantastisk, det har vi alle sammen, fantastisk vejr, og jeg lancerer min solcreme i den her uge her. Det kan simpelthen ikke være bedre, og jeg er super stolt over mit produkt. Jeg har lavet en fantastisk ansigtssolcreme her til smør i ansigtet, faktisk 15 og faktisk 30. Og jeg vil sige, lige nævne, at i alle mine solcremer, der er der faktisk et dansk tang i, som hedder fokustang, som er bælgetang, som har nogle fantastiske evner til at beskytte huden mod solen, men også at blødgøre den. Der er rigtig mange gode ting i tang. Og det er vi faktisk en af de første her i Europa, som putter i vores solprodukter. Meget, meget spændende. Jeg har også lavet på olie her, og det skal du vist ikke have velkørnet. Nej, du keder dig. Altså, men en fantastisk olie, som er super, super god at smøre på. Og den trænger rigtig, rigtig godt ind i huden. Også i faktor 30 og i faktor 15. Og så er der aftersunden, som jeg har her, som er så lækker at smøre på huden, efter man har været i solen i lang tid. Og er måske blevet lidt smårød, så er det dejligt at få noget på, der lindrer. Og den er i konsistensen absolut god. Både til, altså det er til full body, men og man bliver ikke hvid, når man smører den på. Den er rigtig, rigtig god, og den dufter. Den dufter fantastisk. Det kan da ikke være mere heldigt i sådan et fantastisk vejr her at lancere den her solcreme. Og jeg håber vildt, at I tager godt imod den, for den er virkelig det værd. Jeg er meget stolt over produktet. God sommer til jer alle sammen.